Det danske sommerland er ved at ændre karakter. I stedet for at bevare, river vi ned og bygger nyt. Store, bekvemmelige feriepaladser. Og på den lange bane er det et problem. Heldigvis ser vi også en ny generation sommerhusejere, som vælger at puste nyt liv i gamle sommerhuse. Men det er jo ikke altid, at tingene går, som man har håbet på. Sammen med møbelvirksomheden Karp Design og et stærkt makeover-team vil vi i Landfolk gerne give en hjælpende hånd med. I løbet af 3 dage vil indretnings- og DIY-eksperterne Nicola Krag Ries og Louise Holmskov forvandle et 60'er-hus halvt i mål til et familieparadis midt i naturen. Hvor er det vildt. Velkommen til Sommerhusforvandlinger. Louise og Nicola, velkommen til Skøds Hovedstrand. Tak. Mange tak. Hvad håber I på, at det er for et sommerhus? Jeg håber, det er sådan et autentisk 60'er-hus med masser af gamle, lækre fletmøbler og kunst på væggene og originale detaljer, som vi ligesom kan bygge videre på. Hvad betyder sommerhuslivet for dig, Louise? Jamen, sommerhuslivet, det er jo et sted, hvor man skal have et frirum. Men jeg synes også sådan i forhold til indretning og sådan noget, at det også godt måtte være et sted, hvor man udforsker lidt en anden stil end det, man kommer fra derhjemme. I har jo ikke prøvet at arbejde sammen før. Hvad tænker I, at det bliver for en opgave at skulle løse det her sammen med en, man ikke har at kende? Jeg er sikker på, at Louise hun kan give mig den der kreative pingpong, som jeg også savner nogle gange i hverdagen. At der er nogen, der siger nej eller ja, og bliver lidt begejstret over det, man har gang i. Så jeg glæder mig virkelig meget til det her makkerskab. Fantastisk. Prøv, jeg synes ikke, vi skal trække den længere. Jeg vil sende jer ind i sommerhuset, og der venter Sara på jer. Og jeg vil tage godt imod jer. Så værsgo. Tak. Hej. Hej. Louise. Hej. Hvor hyggeligt at komme. Hej. Tak fordi vi måtte komme i dit fine hus. Tak. Kan vi gå ind? Ja, fint. Tak. Ja. Vi er virkelig... Vi er glade for, at allerede vi flyttede ind her i september. Vi ville jo gerne gøre det lidt til vores eget. Det tager bare noget tid. Jeg har egentlig sådan meget lyst til at ordne og fikse og hygge og sådan noget, men kræfterne er der ikke. Jeg er hjertepatient og er lige blevet førtidspensionist. Og det skulle man jo synes frigav noget tid og sådan noget. Men når vi er herude, så vil vi bare gerne være sammen og hygge os. Så det der, som egentlig skulle være sjovt og hyggeligt og faktisk er noget, der klør i fingrene for mig, det bliver kæmpestort. Så bliver det også rart at få et sted, hvor I bare kan komme og være, det var det, der var meningen. Og være sammen. Ja. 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 Og hvad har I tænkt med møblerne og indretning? I er jo gået lidt i gang. Ja, jeg vil godt have lidt ekstra soveplads, og derfor tænkte vi sovesofa. Og så har vi 2 små drenge, så der skal også være, plads til noget legetøj. Så det her rum, det skal altså rumme mange ting. Der måtte godt være noget elementer fra en tidligere designperiode fra 60'erne og 70'erne. Jeg er egentlig glad for farver, alligevel så er jeg bange for at bruge dem på væggene. Man kan jo også fremhæve bjælkerne med en farve. Ja, det kunne man godt. Ja, ja. Vi glæder os helt vildt meget til det her projekt og nogle fede tanker og idéer, du har gjort dig. Jeg glæder mig til at se det. I får en nøgle her. Fantastisk. Tak. Så håber jeg, at I vil hygge jer med det også. Tak. Det er godt. Ja, vi skal nok tage os godt af det. Nej, for et dejligt rum. Et lille rum, ikke? Ja. Det er ret fint med de der skabe, der er deroppe. Ja, det er hyggeligt. Det er og køjetingene, det fungerer jo altid godt, ikke? Super godt. Ej, men der står der nogle fine ting derovre. Ja, det skal vi da bare pille i. Og en pladespiller. Ja. Super det skal fint. Nok blive fint. Det er jo et ret funktionelt køkken, egentlig, det er super tænker fint. Jeg, ikke? Ja, ja. At det er åbent, og det er luftet. Ja. Jeg tænker sagtens, at man kunne male overfladerne for at få sådan lige en opfriskning af det. Ja, få malet de hvide låger ja, og måske nogle nye greb. Ja. Jamen, der er jo slet ikke nogen lamper her. Overhovedet. Jeg tænker, at vi skal have nogle ned. Ja. En masse lamper ned over øen, fordi det giver også lidt hygge. Det kan godt blive rigtig dejligt køkken. Ja, det er super fint. Altså, jeg er fuldstændig vild med det her vitrineskab. Ja, det er også. Altså, det giver rigtig meget hygge og charme, og det her liv på landet. Det skal være her, og det skal være sådan der, synes jeg. Ja, det synes jeg også helt sikkert. Ja. Og så skal jeg næsten lige spørge dig, Louise, fordi nu kommer jeg jo ikke selv fra Jylland, vel? Nej. Er det sådan, man hænger lamper op i Jylland? Ja. Altså godt nok giver den lys, ikke? Men så giver den heller ikke så meget. Jeg tænker godt, vi kan finde noget andet. Ja.
Måske skulle vi også tænke over, at man kunne få to sofaer til at stå over for hinanden, så man mere havde sådan en zone, hvor man er sammen. Det var meget det, hun sagde, ja. At de var sammen. Der er mange muligheder. Så kunne jeg jo godt tænke mig, når man har sådan en udsigt, som familien her har, at man så fik indrammet den udsigt ja. Ved at male den vinduesramme der. For det er jo virkelig det her, der er kronen på værket i det her sommerhus. Ikke? Nå, men jeg glæder mig til at kigge på farver. Ja, også mig. Ved første øjekast så det jo meget dejligt ud, og man kan godt se, hvorfor at familien var faldet for sommerhuset. Da vi så sommerhuset indvendigt, var vi begge to enige om, det var ret hvidt. Jeg havde troet, det ville være lidt mere gammelt, et autentisk 60'er-hus måske. Det havde jeg håbet på i hvert fald. Selvom at det måske ser lidt umuligt ud lige nu, så tænker jeg, at der skal ikke meget til, før at vi kan opfylde mange af hendes ønsker. Vi skal have skabt det her familiehjem, hvor der er plads til, at de alle sammen kan være der på samme tid. Hvor vi også får hævet naturen ind. Så nu skal vi jo bare videre med vores plan, og så skal vi i gang i huset. Det bliver bare mega fedt. Her på dag 2, så skal vi i gang med at have malet. Vi skal have malet sindssygt mange ting ind i huset. Vægge og fronter på køkkenet og sådan noget. Så i dag skal vi trække malertøjet og så ellers bare i gang. Og så har vi selvfølgelig kigget meget på den smukke mark her og al den frodighed, der er i landskabet og prøvet at få det helt ind i huset. Så derfor er det sådan en stærk grøn, en svag grøn, en sart gul og en støvet blå, vi har valgt. Jeg har været en tur på loppemarkedet, Nicolai. Du skulle lige se, hvad jeg har fundet af forskellige sager. Jeg tænker, at den her kande passer meget godt til køkkenet. Den er jo helt perfekt til køkkenet. Farve, ikke? Jo. Og kurve og hylder, vi skal have malet og ting. Og en lille tavle, vi kan skrive et eller andet på. Den kunne også hænge ude i køkkenet, hvis vi får de der små knager op. Ja. Ej, hvor fint. Ja. Det passer rigtig godt til det, jeg har købt også. Jamen, det er godt. Sara har jo sagt, at hun elsker loppefund og gå og finde ting selv. Og nu har vi jo bare hjulpet hende lidt med at finde nogle gode ting. Ja, den er virkelig fed, den der. Så enten ude på havebordet til kaffen, eller også op på væggen. Den kunne være ret flot på væggen. Bestemt. Vi er da på samme spor. Vi er dækket ind, føler jeg. Nu kommer Team Beige. Ja. Ja, vi er overhovedet ikke beige. Nej. Dem, der siger, vi beige, de bare hater os. Et super smart trick, hvis man vil spare nogle penge, det er jo at bruge de ting, der er i forvejen, når man skal sætte i stand. Og her i det her køkken i sommerhuset var der nogle helt udmærkede greb, som ikke fejler noget. Og det er simpelthen synd at smide dem ud og købe nogle nye. Men vi synes alligevel, at stilen i dem var lidt for hård til et sommerhus. Så for at gøre dem lidt mere sanselige, har vi viklet jutegarn omkring. Og det er meget simpelt. Det er bare at vikle garnet rundt. Så jeg starter herude med at binde en knude, som bliver skjult nede bagved. Og den bliver strammet godt. Og så er det egentlig bare at vikle helt tæt og strammer rigtig godt til. Når grebet så er færdigt viklet, ender det med at se sådan her ud. Og til sidst så får det noget lak, sådan så det også bliver modstandsdygtigt over for snavs. Og de fedte fingre, der kan være i et køkken. Prøv at komme og se. Se, hvor flot det ser ud. Det bliver så fint. Totalt hyggeligt. Det har været super fedt at have et hold med i dag, fordi mig og Nicolai, vi havde aldrig klaret det her selv i dag, og vi var aldrig nået så langt, og jeg synes, det er sindssygt fedt at se, hvor meget man egentlig kan nå, hvis man lige stiller et stærkt hold, der er klar til at tage ved, så det har bare været super fedt. Vi har lavet et ret stort sats i dag. Vi tog lige en hurtig beslutning om at male køkkenbordet. Det havde vi ikke lige tænkt, vi skulle. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig fedt, når det bliver færdigt. Men jeg synes, at det er lidt et sats for at se, om vi kommer helt i mål med det. Altså, jeg tænker helt sikkert, at køkkenet er en af de steder, hvor vi virkelig glæder os til, at Sara og Jørgen de skal se det her. Fordi at vi synes selv, at der er sket en ret stor forvandling her med ret få midler.
Ja, og det var jo egentlig ikke noget, vi talte specielt meget med hende om. Hun var egentlig okay glad for køkkenet, lidt træt af hylden, men ellers synes hun egentlig, det var okay. Ja, ja. Og vi har jo virkelig, altså jeg elsker det her køkken nu. Jeg har lyst til at gå hjem og male mit køkken den her farve, ikke? Det er jo blevet sådan helt en varm trøje, man står her og hygger sig i, så jeg glæder mig virkelig til, at de skal se det. Når man maler både bordplade og væg i samme farve, så får man ligesom det her sådan uendelighedsfølelse, sådan, så der ikke ligesom er nogen overflader, som bryder hinanden, hvilket der jo egentlig ofte sker i et traditionelt køkken, men her får hele bare sådan en ren overflade. Herover ved køkkenvasken var der en rigtig træls hylde her med lys i, som Sara var vildt ked af. Så den har vi taget ned. Og så sker der jo det, når man tager ting ned, så kommer der nogle underlige mellemrum eller ting, der ikke helt fungerer. Så nu har vi sådan en mærkelig hul her, og der har vi så fundet en liste, der passer. Så vi får dækket af med den her liste, som vi maler, og så sætter vi nogle greb på hele vejen hen, så det bliver til en fin knage, hvor Sara så kan hænge ting ned fra. Huset var jo egentlig et 60'er-hus med masser af træ, men familien har malet meget træet hvidt, så det har vi mistet, den hyggelige følelse, som træet kan give, det har vi mistet. Men det har vi så forsøgt at få tilbage ved at tilføre nogle træting. Den her havde de faktisk i forvejen, så den har vi også taget udgangspunkt i. Bevare den, og så få mere af samme slags fyrretræ ind. Og de her lamper, de kommer op og hænge her i forskellige højder, tror jeg måske. Eller i samme højde, det ved vi ikke helt endnu. Det finder vi ud af. Men for at give noget hygge og noget varme i det her køkken, så har vi fundet en masse loppeting, som lidt skal tilbage til mormors gamle dyder med nogle dåser og nogle gamle flødekander, så det bliver rigtig hyggeligt og landligt. I et mindre sommerhus, så sker der rigtig meget med døre, vægge, paneler, lofter. Og for at få lidt mere ro på hele indretningen i huset, så har vi valgt at male døre, karme og vægge i samme farve. Fordi så giver det en mere mættet helhed, og det bliver ikke så rodet. Der er ikke så mange overflader, man skal forholde sig til. Vi skal bruge aften på at blive færdige forhåbentlig med at male stuen og køkkenet færdig, og så skal der jo samles nogle møbler fra Carv Design, så de er klar til at rykke ind i huset nu. Jeg er faktisk rimelig rolig omkring dag 3, fordi vi har nået så meget, som vi har i dag, så jeg synes, vi er et godt stykke af vejen. Men jeg ved også, at jeg kan bruge en time på at finde ud af, hvor en lysestage skal hænge, eller et billede skal op, så der er stadig sådan lidt kriller i maven, må jeg sige, om vi når det. Jeg tror, vi når det til i morgen, men man bliver altid overrasket. Lige nu ser det ud, som om man sådan i det store hele har nået rigtig meget, men jeg ved, at der i morgen kommer til at være en masse små ting, som vi gerne vil nå at lave. Og det tager bare altid mere tid, end man lige tror. Så jeg er sikker på, at vi nok skal nå det. Vi gør alt, hvad vi kan, men det bliver spændende i morgen. Nå, hvad så? Det er dag 3. Det er dag 3. Ja. Hvad er stemningen? Jeg synes, det kribler rigtig meget. Vi har jo brudt ned, føler jeg, i 2 dage. Nu er det dag 3, og nu skal vi bygge op. Altså, jeg kan i hvert fald mærke, at Sara og Jørgen, det er 2 rigtige mennesker, og de har 2 rigtige børn, og det er dem, der skal de bo her. Så det er ikke bare noget, vi leger. Vi skal lave et rigtigt hjem til nogle andre, og det betyder jo virkelig meget, at det bliver helt rigtigt. Og nu står vi med det her kæmpe møbel, Mikado, og skal finde ud af. Det er et puslespil med mange brikker, fornemmer jeg. Vi tænkte, har vi nok? Og jeg tænker umiddelbart, vi har nok. Men jeg tror også, det er nu, at mig og Nicola har det allersjovt, selvom at tiden presser til, så tror jeg jo, at det er jo det her, vi elsker allermest. Så lige nu er det rigtig fedt, ikke? Man bliver altid overrasket over, hvor lang tid tingene tager, og det tager bare lang tid. Så jeg var nok godt klar over, at vi endte her i dag, men man kan godt mærke, at man ville da gerne have været længere på nuværende tidspunkt. Lige nu der mangler vi alle de sådan lidt store ting. Vi mangler at få samlet sofaen færdig og lavet kommode. Men så er der også alle de her små nips-ting, der skal sættes op på væggen, og sådan pyntegenstande, som skal sættes ind, der skal jo give et mega godt helhedsindtryk, når de kommer. Vi har simpelthen glædet os sådan til den her dag 3, hvor vi endelig kan få lov til at begynde at indrette og dekorere sommerhuset. Ja, helt vildt. Det er jo det, der er det sjove, og det er der, hvor alle vores tanker ligesom går op i en højere enhed. Og det her er spisezonen, og så har vi også en dasezone, som vi skal se om lidt. Men her har det været vigtigt for os, at de sorte havemøbler blev
kamufleret, så det har fået en dug på og nogle nye havestole, så det passer bedre ind i den naturlige setting, der er her. Og i og med, at vi har malet vinduet mørkegrønt inde i stuen, ser man det her ude meget mere. Så det var vigtigt for os, at det virkelig var hyggeligt, ikke? Er det ikke skønt? Her vil man da gerne sidde, ikke? Og så herover til de to voksne er der jo kongepladserne, ikke? De dejlige lounge-stole fra Carp Design, hvor de kan sidde og kigge ud over marken. Og så har vi lounge-madrassen til ungerne her, som bare kan slå koldbøtter, base, lave hule, gøre lige, hvad de har lyst til her. Og de snakkede jo meget om, at de elskede at spille spil, så tænker jeg, det ville være helt oplagt at sidde herude en aften og hygge sig med at spille et spil. Hvad er du til, Louise? Vil du ligge eller sidde? Jeg ligger. Så sætter jeg mig her. Med frygt for at falde i søvn. Sara, hun havde egentlig en masse skøn kunst inde i en kasse inde på børneværelset. Og det er det, jeg prøver at lægge op nu, for lige at få et overblik over, hvad der er, om det passer sammen, om vi skal tilføre noget, eller om der er noget, der skal ud. Louise og jeg drømmer om at lave en kæmpe billedvæg inden over sofaen med alle de her ting, og så tilføre lidt ekstra små overraskelser til hende. Jeg har det lidt som om, jeg løber et maratonløb og falder i min snørebånd her til sidst, altså og får sved i øjnene, og der er meget galt. Vi er overhovedet ikke tæt på at være færdige. Der er folk, der støvsuger, nogen, der banker lidt, møbler, der flyver ind og ud, og alt er kaos lige nu. Vi mangler at få møblerne samlet færdige, få dem ind i stuen. Lige nu er stuen helt tom. Vi skal indrette køkkenet, vi mangler lamper, vi mangler en knærække i køkkenet. Det sidste findes lidt malehister her. Ja, der mangler en del. Hej med jer! Hej! Hej! Velkommen! Tak! Velkommen til dit sommerhus! Hej med jer! Hvordan har I det sådan lidt i maven? Sådan egentlig godt. Ja. Glæder mig bare helt vildt til at se det. Vi har undret os meget over, hvad der skulle komme til at ske og sådan noget. Ja. Og Jørgen, hvad har du håbet på, at du kommer ud til i dag? Jamen, jeg har vel håbet... Jeg håber på et sted, der er dejligt at være, og der er sådan... Nu er det første gang, vi skal holde sommerferie herude og sådan noget, så det er jo lidt det. Ja. Hvad er det, der kunne være fedt ved, at det var mere færdigt? Jamen, det er jo det der med, at vi ikke skal ordne og fikse og gøre alt muligt, når vi er her. At vi bare kan tage strandturene og bare hygge, altså. Og Louise og Nicolai, jeg ved, I har været kæmpe spændte på at tage imod Sara og Jørgen herude i deres eget sommerhus. Hvordan har I det lige nu? I er jo lige blevet færdige derinde. For vildt lige nu, fordi det var adrenalin, den kører bare rundt i kroppen, og vi har glædet os helt sindssygt. Jeg synes, det er så mega sejt, at I bare har overladt jeres sommerhus til os. Ja. Vi glæder os helt vildt til, at I skal ind og se det, og jeg tænker egentlig ikke, vi behøver at trække det mere langdrag. Skal vi ikke bare bevæge os derhen? Kom! Ej, hvor er det vildt. Wow. Nej, hvor ser det godt ud. Wow. Det er et helt andet køkken. Wow. Hvad ser det er flot ud. Hvad har I sat på her? Så bliver jeg lige nødt til at røde. Nej, hvor fint. Noget snor på. Nej, hvor er det godt. Havde I forventet, at de ville lave så meget op på køkkenet? Nej, overhovedet ikke. Jeg tænkte, der ville komme en anden hylde op. Det var Jeg tror, jeg sagde til dig her til morgen, sådan, jeg håber, de gør noget med køkkenet, men jeg har ikke sådan nogen tanker om, hvad det kunne være. Nej. Vi har prøvet at lave det lidt mere landligt her og hyggeligt, sommerhus-vibe. Jo, vi har jo givet det en farve for at give det sådan en signatur i rummet, at det er sådan en samlet klump på en eller anden måde, hvor før strittede det lidt i mange retninger. Så vi har egentlig bibeholdt alle elementerne jo, men bare frisket det op med den her sådan fine, gullige farve.
tror, den hedder strandsand. Ja. Så den passer jo også lige ind i et sommerhus. Det bliver også en meget naturlig samlingspunkt på en eller anden måde. Ja. Man kan også gå og stå sammen med dem, der laver mad, eller være flere, der laver mad sammen. Og sådan noget. Så det tror jeg, vi bliver rigtig glade for. Jamen, det der køkken der er bare et glimrende eksempel på, hvad noget maling kan gøre, synes jeg. Altså, bare, det er modigt at male hele, og det spiller. Ja, og male fliserne også. Ja, det er fedt. Wow. Ej, hvor hyggeligt. Ej, det er flot. Ja. Altså, det er jo nogle vildt små værelser, men jeg synes også, det kan noget. Det er vildt hyggeligt. Ja. Ja. Tror I, at drengene de sådan kan indtage det som deres værelse? Det tror jeg virkelig. Nej, Det tror jeg er hyggeligt for den store dreng også at kunne være her lidt. Og have sådan lidt til at folde ud og lege på. Ja. Ja. Nej, hvor er det hyggeligt. Ja. Det der med at have et rum til dem, når vi kommer her, det synes jeg betyder meget, at det er deres, og det kan de indtage. Og det er blevet så hyggeligt derinde med den blå væg. Altså sådan barnligt og fint på den helt rigtige måde. Wow. Nej, hvor er det hyggeligt, mand. Prøv lige at se, hvor rummeligt det har blevet. Og der er plads til, din mor og far kan sove her, eller vi kan sove her. Det er dejligt. Den kan slås ud og bruges som en sovesofa. Vi snakkede meget om det her, I har behov for, når der kommer familie på besøg. At der kan være nogle flere her, der kan sove. Man kan jo både sove på daybed, men også på den der kan ligge to, når man slår den ud. Hvordan forestiller I jer, at I kommer til at bruge det her rum? Vi er her jo også om vinteren. Vi overtog jo der i efteråret og har jo siddet her med brændeovnen og sådan noget. Jeg tror, jeg kommer til at bruge den daybed. Ja, det tror jeg også, du gør. Og lige til en morfar midt på dagen. Ja, lige præcis. Der skal man da lige... Ja, så det der med at lave de der forskellige zoner, sådan, så I kan være sammen på rigtig mange forskellige måder. Drengene kan sidde og spille, I kan ligge og slappe af, og sådan, der er sådan lagt op til, at man kan være sammen her på mange forskellige måder. Ja. Og vinduet, det rammer jo udsigten ind. Ja, det passer rigtig godt. Ej, hvor fedt. Med farverne udenfor og sådan noget også, det var virkelig sådan, det spiller. Du snakkede også om, Sara, det der med, at du havde ønsket, at det måske havde været et helt stort vindue. Ja. Men vi har ligesom sådan forsøgt at ramme det ind med det, sådan, så at det føles som et måske sådan helt stort maleri, I kan sidde og kigge på og følge årstiderne og sådan noget. Ikke? Ej, det er virkelig fint. Og hvad synes I om det grønne? Det er jo et grønt hus, ja, det var et hvidt hus, nu er det helt grønt. Ej, det er vildt fint. Det havde jeg aldrig gjort selv. Det havde jeg ikke, og jeg kan vildt godt lide det. Jeg tror ikke, jeg er så modig på de der farver. Egentlig har jeg lyst, og så alligevel så føles det våget. Men vi har jo faktisk mere end. Fordi vi har jo også en grøn dør, vi skal ud af. Så man kan gå ud af. Ja. Lad os gøre det. Ja, hallo. Wow. Ej, hvor hyggeligt, mand. Hvordan er det der? Det er så vildt hyggeligt. Den passer virkelig godt der. Åh, hvor hyggeligt. Så bliver det sådan en plads her. Ej, det bliver så godt at være herude. Hvordan tænker I, vil bruge den her terrasse her, når I skal holde sommerferie her? Vi skal da bare ligge og slikke sol og spise en masse is. Og man kan bare lige se, hvordan man skal ligge og slænge sig her. Og plastikmøblerne er væk. Altså, der er jo de her fine, sådan lidt strandstole-agtige noget, hvor I kan sidde og have det helt vildt dejligt. Og så er der de her madrasser, som egentlig også kan foldes som en, sådan en lille stol, som drengene også kan sidde og lege i. De er ret fine, som sådan en lille krammerhus. Ja, så de kan bruges på sådan lidt forskellige måder rundt i haven, hvor I nu lige sådan siger, at I har brug for dem. Det var egentlig det, vi havde at vise jer. Det var da fantastisk. Jeg kan godt lide det. Det er dejligt at høre. Vi glæder os til at være her. Ja. Tak. Tusind tak. Jeg føler mig vildt heldig, at vi har sådan... Nu er det faktisk færdigt, og det er lækkert, og vi kan være her til sommer og sådan noget. Jeg havde det bare som om, der var sådan 100 heste, der galopperede inde i min krop, og jeg stod der for at stå helt stille. Men de var også glade, og de sagde bare, alle de ting, vi har tænkt, det var også det, de bemærkede, ikke? Det var bare så fedt at se en reaktion, sådan, og at de blev ved med sådan, at finde nye ting sådan, rundt omkring i lokalet og sådan noget. Der var så meget wow derinde, og vi skal ind og mærke på det og være i det. Det bobler sådan lidt inde i en. Og var sådan, ja, det er vores sted. Det er faktisk vores. Så er det med at have små børn, og vi har blevet nødt til at lære, at ting går meget langsomt, også med det, man har lyst til at lave og sådan noget. Så vi har jo
haft en masse drømme, og det bliver dejligt at få den balance lidt mere på plads. Ja. Man kan sige, at på de her 3 dage, så har vi jo bare bevist, at der behøver faktisk ikke så mange midler til. Vi har brugt noget maling og været på nogle gode loppeture, og så har vi egentlig fået det til at se rigtig fint ud. Nu har jeg bare lyst til flere projekter. Også mig. Altså, hvad skal vi nu? Ja. I løbet af 3 dage er Sara og Jørgens sommerhus her ved Skøds Hovedstrand blevet forvandlet med modige farvevalg og en masse knofedt. Jeg håber, at det kan inspirere jer derhjemme til at kaste jer ud i nogle nye projekter. Tusind tak, fordi I så sommerhusforvandlinger.